Vi har valgt at skrive om The Body Shop i vores brandingopgave, og vi vil nu fortælle, hvad vi har fundet ud af. The Body Shop er en britisk kosmetikkæde, som betjener omkring 77 millioner kunder igennem deres 2500 butikker i henholdsvis 55 lande. De sælger creme, make-up, sæbe, hårprodukter, dufte osv. Alle produkter er baseret på naturlige kosmetikmidler. Virksomheden blev grundlagt af Anita Roddick. The Body Shop er en handelsvirksomhed B2C og befinder sig på detailmarkedet, da de sælger produkter direkte til forbrugeren. Virksomheden er kendt for at sælge produkter, der ikke er testet på dyr, og deres produkter er bæredygtige både i forhold til arbejdernes vilkår og miljøet. Dette stod fra starten af helt klart for virksomheden, at dette skulle være deres mål. Derudover samarbejder virksomheden med flere forskellige velgørenhedsorganisationer, som f.eks. Friends of Earth. The Body Shop er blevet kendt via PR-omtaler og anvender derimod ikke særlig mange traditionelle reklamer. Virksomheden markedsfører sig ved at få folk til at tale om virksomheden på en positiv måde. Det er derfor også afgørende for The Body Shop, at de har en masse medieomtale og pressekontakt, da det er en nem måde at nå målgruppen på. De får på den måde mund-til-mund reklame. Derudover har de et meget fangende logo og anvender farver både på produkter, i butikker og reklamebilleder, som gør, at forbrugeren husker mærket. The Body Shop benytter sig af værdibaseret endorsement som codebranding-strategi, da de samarbejder med en masse velgørende organisationer som f.eks. Friends of Earth, Soviva International og Greenpeace. The Body Shop har en velgørenhedsfond, som hedder The Body Shop Foundation. Ved at donere støtter de op om de sociale og miljømæssige produkter rundt om i verden for at hjælpe til med at gøre en forskel. The Body Shop har en stor respekt for jorden og de dyr og plantearter, som lever rundt omkring. Dette skaber et godt brand image ud til forbrugerne, da det skaber rigtig god omtale, hvilket giver The Body Shops kunder lyst til at vælge lige netop deres mærke frem for andre. Dette er med til at give PR-omtale. The Body Shop positionerer sig ved Emotional Selling Proposition, et følelsesmæssigt forhold. Forbrugeren får en følelsesmæssig oplevelse, når de går ind i en af The Body Shops butikker, da de ved, det er naturlige kosmetiske produkter uden parabener. The Body Shops kunder går ikke lige så meget op i duften og selve produktets mærke og popularitet, men mere om produktets opbygning i forhold til, om det er testet på dyr, fri for unaturlige midler osv. Via kommunikationen i deres PR får forbrugeren et positivt følelsesmæssigt forhold til produkterne og virksomheden, sikrer, at det er produkter, som plejer kroppen, men som samtidig er lavet af gode ingredienser. Dette kan være en vigtig faktor for The Body Shop forbrugere, da det er midler, som bruges direkte på kroppen og i ansigtet. Ud fra branding-arketyperne er The Body Shop elskeren, da de sælger selvværdsprodukter, som giver en dejlig følelse til forbrugeren selv og over for andre, og som samtidig dufter rigtig godt. The Body Shop benytter sig af celebrity branding, da de for eksempel har brugt sangerinden Leona Lewis i en reklame, hvor hun har lavet sin egen kollektion af make-up og parfumer. Hun er valgt til at hjælpe The Body Shop og NGO Cruelty Free internationale fælleskampagne for at stoppe dyreforsøg til kosmetik. Leona elsker dyr og er meget passioneret omkring skønhed og om dyrenes rettigheder. Hun er selv vegetar, hvilket The Body Shop udtaler på deres hjemmeside, at deres produkter er velegnet til. Fordelen ved at The Body Shop benytter sig af celebrity branding vil være, at de kan få vækst i deres salg, idet det er en kendt person, som skaber opmærksomhed omkring produktet. Hvis en forbruger muligvis er fan af den kendte og synes make-up'en ser godt ud på personen, bliver de fanget af produktet og vil derefter købe det. Celebrities tiltrækker segmenter ud fra de psykografiske kriterier. Ulemperne ved at benytte sig af celebrity branding, det kan være, at selve berømtheden selv stjæler alt opmærksomheden fra produktet,
og kan dermed skabe en del støj, da det pludselig ikke er produktet, man er opmærksom på, men berømtheden. Derudover kan der også være en risici ved, at berømtheden ødelægger det for virksomheden, hvis personen pludselig laver fejl udadtil og for eksempel snakker dårligt om produktet eller benytter sig af noget, som er i strid med reklamen. Dette kan skabe tvivl hos forbrugerne, og The Body Shop vil dermed ikke virke loyale over for deres kunder. The Body Shop ville eventuelt også kunne benytte sig af en kendt person fra Danmark, der også støtter dyrevelfærd. Dette kunne være en kendt person som Linse Kessler. Det ville være oplagt, da hun er kendt i hele Danmark og selv går meget op i kosmetik og deltager aktivt inde for dyrevelfærd, hvor hun kæmper en hård kamp for hunde. Hun har blandt andet lavet sin egen sang, der omhandler dyrenes rettigheder og den danske hundelov. Denne berømthed ville passe godt til The Body Shop, da de sørger for, at deres kosmetik og andre produkter ikke er testet på dyr. The Body Shop er gode til at differentiere sig fra deres konkurrenter, fordi de går så meget op i velfærd og hvordan de er opbygget. De fremstiller noget særligt og værdifuldt for deres kunder, som skiller sig ud fra almindelige kosmetikprodukter. Som tidligere nævnt benytter de sig af en særlig markedsføring, netop PR-omtale. Dette skiller sig ud ved, at mange andre store mærker laver reklamer i tv, aviser osv. The Body Shop har formået at få succes ved at holde sig til PR. Vi vurderer, at The Body Shop godt kunne samarbejde med flere celebrities, da kendte ansigter vækker stor opmærksomhed i lige netop kosmetikbranchen, fordi de i forvejen til hverdag benytter sig af meget makeup og forskellige plejeprodukter, og i mange tilfælde er med i organisationer og ikke mindst er forbilleder for mange. Dette kunne være med til at give et billede af, at det er sundere at gå med sund makeup, nu hvor de bruger det til hverdag, og derudover fremmer forståelsen for miljøet og dyrene. Det vurderes, at The Body Shop skal holdes til at samarbejde med velgørenhedsorganisationer og andre former for dette, nu hvor de fokuserer så meget på sundhed og miljø. Da det ellers skal gå hen og ødelægge deres koncept og den omtale, de har, hvis de pludselig skal samarbejde med helt andre former for virksomheder.